I min forrige video om emnet, der kom jeg ind på det der med, at hvis man begynder at kigge på med alle de her elendige underlyd i sangen, der bliver spyttet ud, hvem der har skrevet dem, så kan der altså nogle gange være helt op til 10-11 mennesker involveret, og hvor man sidder og siger, hvad fanden? Altså, hvad har de bidraget med? Altså, det er jo noget, som en virkelig ordentlig og respektabel sangskriver, der kan sit håndværk, altså, han ville kunne sidde og lave det i sin frokostpause, ikke? Med en hånd, mens han smed med mad ind i gabet med den anden hånd, ikke? Altså, så hvad søren har de bidraget med? Og det er jo simpelthen, fordi det er sådan noget underligt præfabrikeret noget. Og hvor at det ligesom bare er nogle klodser, der bliver smækket sammen. Så at vi er virkelig langt væk fra den der med en eller anden, der sidder der og altså ofre en nats søvn på at sidde langt ud på de små timer og kæmpe med at få den her sang rigtig, og som den skal være, og sige, ja, det fungerer sgu ikke helt, det der. Der skal lige ændres noget der, ikke? Og kæmper i timevis, ikke? Og sidder der gennem en søvnløs alder, den skal bare være helt rigtig, den her sang. Altså, det er så langt fra det. Og hvor nogle af de her involverede folk, at det de har bidraget med, det er noget, som måske i virkeligheden ikke har særlig meget at gøre med kompositionen, men ligesom befinder sig i et andet led i processen. Så at i forrige tider ville man have kaldt det noget andet. Ikke have kaldt det komponist, men have kaldt det arrangør, producer eller whatever, ikke? Og så har de bare nogle standardklodser, der lige bliver smækket sammen, og så har Ole lavet et trommespor, og så har Peter sat tre akkorder sammen, der bare kører i ring gennem et helt nummer, og de bliver så smækket ind over Oles trommespor. Og så kommer så den tredje og siger, jamen okay, hør her, kære sanger, skråstregsangerinde, du skal bare lige blive stående på den der tone, og så skal du altså bare synge det, og så det gennem et helt nummer, og følge det her rytmiske mønster, hvor at den eneste variation i sanglinjen består i et rytmisk mønster, Altså, det er ikke en melodi, det er en morsekode, altså, det er snarere det, det er. Og så er der altså lige den femte, der så kommer med en tekst, der kan synges på den her morsekode. Og en tone. Melodien er forsvundet, melodien er væk. Og det er forfærdeligt, det er simpelthen frygteligt. Det er ikke bare et musikalsk problem, det er et samfundsproblem, det er et menneskeligt problem, et almen menneskeligt problem, og ja, et personligt, menneskeligt, eksistentielt problem. Ja, det lyder voldsomt det her, jeg ved godt, det er at spænde buen højt, men det holder faktisk. Det er selve vores menneskelighed, der står på spil her. For hvordan er det mennesker i århundreder, har udtrykt glæde, har udtrykt sorg, har udtrykt alt det, man kan komme ud for at opleve som menneske i løbet af livet. Det er gennem melodier. Folk har sunget melodier for at udtrykke deres glæde, for at udtrykke deres sorg,
for at udtrykke alle de her forskellige sindstilstande, man kan opleve. Det er alt sammen fundet udtryk gennem melodier. Når melodien forsvinder, det er selve vores menneskelighed, der er ved at forsvinde. Det er lige præcis det, der gør, at vi er mennesker. At vi er tænkende, følende væsener. Og at vores tanker og følelser rent faktisk spiller ind på vores handlemønstre, hvor vi følger ikke bare et instinkt. Vi kan godt være fastlåst i nogle handlemønstre. Det er der rigtig mange, der er. De fleste af os er det nok i en eller anden grad omkring nogen ting. Men vi har også en mulighed for at bryde dem. En svale begynder ikke lige pludselig at lave en anderledes rede. En svale bygger sin rede, og den er, som en svale rede er. Den begynder ikke pludselig at sige, ah, hvis jeg nu lige gør det lidt anderledes. Nej. En svale, den bygger en svale rede. Færdig arbejde. Men mennesker ændrer og regulerer på ting og tænker, måske kan jeg gøre det lidt anderledes. Og det kommer så af, at vi er tænkende, følende væsener, at vi ikke er ren instinkt og bare handler per instinkt. Og alt det, vi har tænkt og følt gennem mange århundreder, det har vi udtrykt via melodier. Via mundre melodier, via melankolske melodier, via hissige, dramatiske melodier, via rolige, afslappede melodier. Via kønne melodier, via skærende, krasse melodier, via alle mulige former for melodier, via alle mulige tænkelige tonerækker, alle mulige kombinationer af toner sat i forlængelse af hinanden. Det er et meget eksakt udtryk for vores menneskelighed. Og det er stille og roligt forsvundet. Tonematerialet er blevet mere og mere sparsomt. Og nu er vi nået ned på en tone. Melodien er væk. Hvad sker der så med os og med vores menneskelighed? Det er det store spørgsmål.